Hej, nu vil jeg fortælle, hvordan man meget enkelt beskytter sine ting i forsendelse, så de ikke går i stykker. Det gør man med de her Amazon skumposer. Det er sådan nogle selvudvidende skumposer. De er meget, meget effektive. Jeg viser lige, hvordan det gøres. Først lige på med beskyttelsesbrillerne. Op med posen. Så folder vi ud her. Sådan der. Folder den godt ud, sådan der. Så skal vi have et fast tryk på A herovre. Sådan der, den popper lige en gang. Så kører vi her fra A til B flere gange. Jeg tror, de siger 10-30 gange. Men lad os lige se, hvor meget der skal til. Lige pludselig så lyder der et nyt pop. Det begynder at varme lidt op hernede nu. Sådan der. Så skal vi simpelthen have det hele fra A til B her. Og så folder vi ellers bare, så kører vi det ud her i hele posen. Ud i hjørnerne, så godt vi nu kan. Sådan der. Så tager vi vores kasse. Papkasse. Der. I med puden. Ned. Så lægger vi varen i. Der skal pakkes. Og så sker mælkien. Sådan der. Varen ligger godt beskyttet nu. Der sker intet med den. Så kan man lige putte lidt fyld oveni. Alternativt kan man tage en pude mere. Læg ovenpå. Luk. Og vi er klar til at sende den. Enkelt og sikkert. Se det hele inde på amazon.dk. Den findes i 3 størrelser. Det her er jo mellemstørrelsen. Og den kan bruges til rigtig mange ting. Tak for det.